Nu er vi kommet ud til en gård på Helsingevej i Frederiksværk. Det er stadig lørdag. Så er det et godt spørgsmål, hvor de er blevet af. Nå, skal du ud og ride? Nej. Selina er kommet ud og ride. Skal Bjørn også prøve? Vil du også prøve, skat? Skal du også prøve? Nej. Nogle store og saftige nogen. Og der er også ender. Rablinger. Små kyllinger, og det er nogle man kan tage op og sidde lidt med de her. Prøv at røre. Er det så prøv at røre? Så prøv at røre en gang. Vi har jo nogle grise her også. Der er en, der skal fare her, den ligger. Slapper lidt af. Vi har også vores ovne her. Det er så meget beskidt. Ja, de snuser i mange ting, skal. Og vi har svalerne herinde også. Der er rigtig mange svaler. På bondegården her. De kommer, fordi vi har fluerne her, ellers havde vi ikke svalerne til at komme. De kommer altså også tilbage år efter år. Der er rigtig mange svalereder, der bliver brugt igen og igen her. Ja. Jeg vil gerne have de voksne her med til de små her, de stoler nemlig ikke at blive tabt. Meget sød, hva'? Så er der nogle ponyer jo, det mindste det er Casanova. 0-3 år, der kan være med på ham. Hvis barnet er ældre end 3 år, så er det en af de andre ponyer, der skal i sving. Direkte ind til kæderne. Det er rigtig toppen, det der.
Med. Wow, hva'? Wow. Man må ikke røre hegnet. Wow, good job. Don't put your hand inside. Og nu ser de små. Og det her det er altså en race, der hedder Connemara, som vi avler på. Vi har jo en hingst her, der er far til vores føl. Vi har 2 føl fra sidste år. Vi avler også forskellige andre steder. Folk kommer her med deres hopper og får bedækket, eller vi tager til tapning. Og så nu er ham rundt i landet. Så har jeg taget nogle fredstuer ud her, vi skal se på også. Ja. I kan prøve at røre dem. I vil ikke have brød, når de er, som de er her. You can get it too. Touch there? Oh, say hi, Bella. De er ikke sultne, Selina. Ja, det er sådan en næbeskage. Yeah. Det er lidt specielt på næbet, ikke? Jo. Meget flotte. You can touch it like this. Ja, det er godt for at sluske, men du skal gå til. Der er flad hånd, pas på, ikke? Og så lapper de fagerne måske. Er der noget mere? Hej med dig. Selina. Vender du jordbærne? Ja, det er rigtig godt, hva'? Og Alex han leger med jord. Ja. Og nu er han også kommet. Og hunden er ved at gøre rent her. Og det er godt, Olli gider. Wow. Der er så mange brandmænd herinde, hva'? Wow, det mundre køkken. Share it with everyone. Wow. It's a liver lover. Oh, that's liver, that's chicken, and that's still chicken. And sit. May sabi ano daw dito sabi ko may mga dyan. Slemme hund. Den er ved at rydde bordet. Ja. Hey, hey! Tandkage! Hej, drenge altså.
Nu går jeg ind og tager sko på. Hvorfor? Ja, nu skal vi lige over have en is der. Hvad siger, skal vi også have en båd? Hvad siger direktørerne til det? Jo, den kunne da være en fin størrelse til udlejning. Den køber vi. Som vinteren søger vi leger den nu som lejlighed, når den står her. Ja, lige præcis. Så kan der bo 4 polakker inde. Det koster også at ligesom din far. Jo tak, bare kakaodrys. Amen, amen, amen. Is. Ej, prøv at se en gammel symaskine. Og en robåd. Det er sgu da en kano. Er det en kano? Nå ja, det er en kano. Ja. Ja. Ja, det er ikke tosset.